tredje og sidste omgang. Kom igen, kom igen! Kom nu. Lige højere, højt! Lige på højre! Jeg ved det ikke. Han skal vente et år. Ja, ja. Kim kan jo ikke næste år. Ja. Og jeg skal lige til publikum og voksernes orientering sige, at efter denne kamp her, så har vi jo kåret den bedste vokser ved mesterskaberne, vi skal have kåret bedste kvindelige vokser, vi skal have kåret bedste vokser i lettevægtklassen, bedste vokser i tungevægtklassen, og så skal vi have kåret bedste U19-vokser, der har vi jo stadig gjort. Og vi skal naturligvis også have fundet ud af, hvem der er bedste klubsleder i 2015. Det foregår umiddelbart efter den sidste kamp her. Men altså vinder Gunnar Gauts og dermed jysk mester i 2015 i 91 plus Kim Thomsen Sport. Nummer 2 er Wesley Kvarme Højbø. Hun kommer fra BK St. Jørgen, og vi har fået formanden for den jyske amatørbokseunion, Jens Peter Sarko i ringen. Og vi skal også have en medalje til sølvvinderen her, nummer 2, Wesley Kvarme Højbø. Tillykke til nummer 2.